Lasse Forsgaard, 291 kampe blev det til i den kongeblå trøje. Det er ikke så tit, vi er tavsket med nogen, der har fået så mange kampe. Hvordan har det været at være dig i dag? Surrealistisk på en eller anden måde, fordi at jeg har glædet mig sindssygt meget til dagen, fordi at for mig er det den bedste måde, man kan slutte af på en klub. Og samtidig så er det selvfølgelig også lidt modigt. Jeg ved jo næsten engang, hvor mange gange jeg har sat mig ind i bilen for at køre herud til Lundtofte. Og Lundtofte 61, eller hvad adressen er, og det er bare... Det er mærkeligt, og alligevel så er jeg bare glad. Der er ikke noget... Selvfølgelig er det bare fedt at se de andre skulle med op i Superligaen og spille osv. Og selvom jeg ikke skal være en del af det, så er jeg bare så glad på deres vegne, fordi det sammenhold, der er blevet bygget herude, det er helt unikt. Nu har jeg alligevel prøvet, at en del medspillere forlader, og nye kommer ind. Men lige nu er der bare en gruppe dernede, hvor alle virkelig bare ønsker hinanden det bedste, og det samme føler jeg med fansene, ejer, træner og det hele. Og det er jo bare, ja, det synes jeg også lidt udmøntet sig i dag, der kommer 7.100 eller hvad der var. Det er fuldstændig vanvittigt jo en første divisionskamp. Så jeg føler bare, at det har været pil opad de sidste par år, siden Friends of Lyngby overtog. Og det har været en fornøjelse at være med på den rejse. Og på en eller anden måde ville det altid være svært, når den skulle stoppe. Men alligevel så tænker jeg nu, den kunne ikke have stoppet på en bedre måde. Ja, du er jo lidt op i årene, så en fodboldspiller i hvert fald. Selv at kunne sætte det her punktum, hvor vigtigt har det også været for dig at være med til at stoppe, mens lejen stadig var god? Jeg sagde engang i en interview, at jeg nok skulle rives ud på banen, og det var. Det ved jeg ikke, om jeg er blevet. Jeg tror, vi begge, både klubben og jeg, synes det her, det var et passende tidspunkt. Og så er det bare, at det slutter med oprykning og festdag på sidste kampdag på hjemmebane med så mange mennesker. Det er jo bare sådan noget, man drømmer om, at det vil slutte på den måde. For det kunne lige så godt have været kedelig regnvejr foran 1300, hvor vi havde mistet det hele. Så altså, jeg ved, når jeg kommer til at kigge på tilbage om en masse år, så kommer jeg kun til at være stolt og glad over den måde, det sluttede på, og alle de minder, jeg har haft der. Det er en lang kærlighedshistorie, der får den perfekte afslutning, så jeg kommer selvfølgelig stadig til at komme herude, men jeg kunne ikke ønske mere, at den her dag har været helt fantastisk. Og du bliver jo flået ud med 5 minutter igen, og alle dine holdkammerater stiller klar med æresport, og 7.000 mennesker rejser sig op og klapper. Fornemmede jeg en lille tårer i de gamle øjne? Ja, der var tårer. Det vil jeg gerne indrømme. Det var ikke hulken brølen, men der var tårer. Og det er jo bare... Det er jo på en eller anden måde, så er det en lidt, hvad kan man sige, skør verden. Fordi vi har så mange bekendtskaber, som flyver ind og ud af døren, og man når aldrig rigtig at opbygge noget. Og mange af os ser hinanden 6 gange om ugen herude, men så ser vi måske ikke hinanden så meget udenfor. Men når jeg en eller anden dag ligger og tager min sidste vejrtrækning, når jeg ligger et eller andet sted i en hængekøje, så kommer det til at være de der øjeblikke, hvor man har givet en anden kram, eller man har stået og jublet sammen med fansene. Det er de ting, jeg kan huske. Man kan ikke huske en skid fra kampene. Men alt det andet, det der med, at man har opnået noget sammen, og man har jublet sammen, og man har grædt sammen, og det er det, jeg kommer til at huske. Og det er også derfor, jeg føler, at jeg har været helt følelsesregistret igennem herude, så jeg kunne ikke ønske mig mere. Det har bare været... meget mere, end jeg har drømt om, der kommer ud. Tak.